Ja, velkommen til Grøn Linje. Vi vil gerne lave en film om vedligeholdelse af traktor. Og nu smører vi så frontlæseren med fedt, så bøsningerne ikke går i stykker. Og man skal huske at smøre alle bøsningerne. Vi gør det cirka sådan en gang i måneden. Så nu er vi så ude og se, om den kører, som den skal. Vi bruger frontlæseren hver dag til at tage bigballer ind i vores fyr.